Jeg tror ikke, der er nogen kvinder, der hverken finder ud af det der med at bade og forskellige ting. Der er jo køligt deroppe, der har de også måske en måned, hvor de virkelig kan nyde stranden og sådan smadret kold, ikke? Og så er det ikke stor kæmpe bade. Venga, hacer una partida buena. España-Dinamarca. Det vil sige, det går vi heller ikke i Spanien, men altså, nu kender vi nogen, der har det, og der er det altså virkelig helt fantastisk. Men altså, sådan så er det ikke sammen med jer. Nej, så gør man det på andre tider, ikke? Man kan godt om formiddagen også, og ved middagstid og sådan noget, ikke? Det er jo ikke den tidspunkt, der kommer. Jeg ved ikke, men I bruger meget sauna, gør I ikke? Nej, Finland sauna. Qué buena, qué buena. Hej lige nu, mor. Tak. Gitte og Ross, de snakker om, at de vil sige meget i spa, hvor man kan sidde og i varmt. Det gør jeg også. Et varmt bad. Ved du, jeg har tænkt på at lave en sauna med vindue. Og så også et varmt bad, altså et område, hvor man har både sauna med vindue, og så også et spa. Ja, jeg er rigtig til det med det. Ja. Nå, nu skal vi ned og se i lavnsted. Vi skal krydse nævner han. Prøv at se. Vamos juntos a tomar vino. Sí. Ok.